med os, der er et sindssygt rigt fugleliv. Det gør, at når man ligger i de her kryds, jamen, så møder man en masse fugle og så videre. Jeg så soler, de her kæmpe store mågelignende fugle, en storkeart. Og så selvfølgelig longvi og alk, som var over det hele. Det vil sige, at hver gang man lå ude i de her kryds, hvor man skulle kæde sig, jamen, så var der masser af fugle rundt om en, man skulle møde. Og i starten, der mødte jeg en masse af de her amazette loddefisk. Det er sådan 15-20 cm lang fisk, og de lå bare døde i vandet. Ligesom nogle store tandplatter, man bare rodede igennem. Og jeg tænkte, der må være en forurening. Når man gik i land, så trampede man op i dem. Og alt muligt andet. Så jeg kiggede på det. Og så skrev jeg lidt om det. Så fik jeg en melding fra en lokale. Ja, det var meget normalt. Det er, når de kommer op som sådan 3-4-årige og gyder hundene. Og så alle hannerne er med. Så er det sådan, ligesom i andre dele af forholdet. Så stikker kvinderne sydpå, ned og slapper af. Og så bliver mændene hjemme og passer alle børnene. Og så dør de af simpelthen af anstrengelse. Og så ligger de døde i vandet, og man roer igennem dem. Og sådan offrer de sig. Så det er ligesom alle andre steder. Og jeg roede derudad, og når jeg mødte de her flokke af lomvi og så videre, jamen så lettede de op, eller dykkede, og sådan lidt på skift. Og jeg mødte den ene flok efter den anden, og så en dag, der mødte jeg nogen. Og så blev der to tilbage, og de blev ved med at være tilbage. Så dykkede den ene, og så kom den op, så dykkede den anden. Men jo tættere jeg kom på, så kunne jeg se, at de lå sådan røv med røv, og der skete ingenting. Og så kunne jeg så se, at de var bundet sammen med sådan et stykke fiskegarn. Og så de kunne ingenting. Så jeg kiggede lidt på dem, så tænkte jeg, let aftensmad eller dyreven? Så tænkte jeg, ej, jeg er dyrenes ven. Så jeg roede lige hen, så tog den lige i halsen, svingede op på spredskøttet, og jeg foran. Og så tænkte jeg, nu skal jeg lige fri. Men de her to taknemmelige bæster, de begyndte bare at hakke mig. Så jeg måtte prøve at tage dem ind, og så tog jeg dem sådan ind under armen og sad med dem, og så tænkte jeg, ej, jeg bliver nødt til at roe i land. Så jeg boede lige så stille i land og kom ind, og så da jeg skulle i land, så sad de stadigvæk og hakkede på mig, så jeg fik væltet mig ud og smidt dem ned i kajakken. Og så kan I se, hvordan de blev sammen med det her plastikgarn. Og så op, og da jeg så begyndte at skære i dem, så i stadigvæk utaknemme, så tænkte jeg, det er nok ligesom høns. Så en luffe hen over hovedet på dem, og så ganske rigtigt, dunk, nat, slap af. Og så lå de der, lige så stille med handsker over. Og så gik jeg ellers i gang. Jeg fik senere at vide, at det var godt, det var dyrenes ven. De smager lort. De skal hænge 24 timer, før de er ved at spise.